Og det er Martin og Lukas. Jeg laver lige lidt wrestling her. Udenfor i sneen. Og det ser ud til, at Lukas han ligger oven på Martin. Ja, det gør han. Martin han er rullet helt ind i sne. Martin rejser sig op. Han gør klar til en snebold, men Lukas kommer og angriber. Så kommer Lukas, og vi tager væk i hans ben. Men Martin tager et greb, og de vælter begge to. Og Lukas han ligger oven på Martin. Og så rejser de begge sig op. Og Martin kommer ned ved benene, men Lukas han undgår det. Han kommer løbende, og de falder væk to. Ui, det så sygt ud. Vi synes jo, at de er voldelige, men de har slået sig begge to. De kaster snibbold efter. Ja, men Lukas han kommer. Ui, det var det, hvor jeg tog. Lukas kommer lige der. Hvad den stod. Martin ligger ned, men Lukas ligger ovenpå. Og jeg tror nok, de bliver ved sådan der. Vi må jo leve med det. Martin rejser op og kaster en snebold på Lukas. Men Lukas gør klar. Omvælter for Martin igen. Og de er ret stærke, men Lukas han står og sparker Martin lige i røven, hvad den sidder. Og Martin giver næsten op. Han er fuld af sne, mand. Og Lukas han står derovre og venter på, at han kommer. Og han rækker lige hej. Så, hvad nu det hedder, kommer Martin på angreb igen. Vi filmer ham. Og Lukas og Martin, de går op på trampolinen for at lege. Lukas han kaster sig ned på Martin. Men Martin han kommer også der og ligger lige oven på Lukas. Men Lukas han kan godt undgå det. Og Lukas han kaster Martin over på den anden side, den venstre side. Så kommer Martin. Nej, det er Lukas for fanden, mand. Lukas han kommer. Og Martin han hopper lidt for at gøre sig varm. Og han kommer igen, mand. Men Lukas. Det gjorde det altså, mand. Det ser ud til, at Lukas han er meget god, men Martin han ligger oven på Lukas lige nu. Jeg ved ikke, om vi kan se fra den blå stang. Det går ikke så godt. De kommer igen. Martin han kan ikke komme fri, fordi Lukas han ligger ovenpå ham. Den gjorde nas. Han tog knudet lige op i hovedet, mand. Lukas han kaster en snebold. De hopper begge to. Jeg ved ikke, hvad der sker. Lukas tager Martin og ligger ned, mand. Den gjorde det. Lukas har kommet knæ lige op i Martins hoved, mand. Martin burde lide lige nu, mand. Men det gør han ikke. Han rejser sig op igen som en stærk kylling. Men lad os nu se, hvad Lukas finder på. Lukas finder på at hoppe. Og nu kommer han til angreb. Martin lægger Lukas ned. Martin lægger over på Lukas. Jeg tror nok, Lukas han fjerner Martin til venstre side. Og det gjorde han. Og det går godt, mand. Martin han ligger ned og svindler. Martin er totalt færdig. Mand, det går ikke så godt til det her, mand.
Det er den dag, hvor de TV-avis TV2 Nyhederne har lovet, at der kommer snestorm i dag, så jeg ved ikke. Det er derfor, vi sidder og fryser, og det sner, og ja, men vi må leve med det. Snestormen er lidt i gang, men lad os nu se. Det var ikke det, vi skulle snart. Men jeg tror faktisk nok, at Lukas han vinder, fordi han har en god kondi, og jeg ved ikke hvad. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men han har det bare godt. Ja. Hold Lukas ligger han bare ned og sjasker med ham. Det ser ret voldeligt ud. Ja, også. Og vi er lige herovre fra Waves ved Bilka. Lad os nu se. Lukas tager ham. Martin og Lukas, de går ud. Så vi siger tak for kampen. I dag.